Alle måder at producere energi på genererer affald, og atomkraftens affald er helt klart det værste. Eller hvad? For hvad er atomkraftaffald egentlig? I tv-serien The Simpsons er atomaffald en grøn flydende masse, der kan sive ind alle steder. Men er det nu også sandt? Atomaffald er en fast metalklump, der er nem at opbevare og som ikke løber nogen steder. Affaldet indkapsles i beholdere bestående af et solidt metal og et tykt lag beton. Beholderen er så sikker, at det er helt ufarligt at være i nærheden af den. Ja, du kan sågar kramme den. Faktisk er de her beholdere blevet testet mod alle tænkelige slags ulykker. Lige fra at kaste dem ud foran et godstog til at sætte ild til dem. Alle beholdere kommer helt uskadt for disse tests. Det er misvisende at kalde det affald, da kun 5% af energien i brændslet er brugt. I nye 4. generations reaktorer er det muligt at genanvende affaldet, så vi i sidste ende står tilbage med en mikroskopisk mængde. Derfor giver det mening ikke at grave det ned, men i stedet genbruge det i nye reaktorer, som forresten kan være i en container her bag mig. Hvis hele Danmarks elektricitetsforbrug på et år blev dækket af atomkraft, så ville alt affaldet kunne være en varevogn som den her. Der er altså tale om utrolig små mængder affald. Atomaffaldet er meget nemmere at håndtere end de enorme mængder affald, vi får fra vindmøller og solceller. Alene i Danmark over de næste 23 år vil vi producere 61.000 tons vindmølleaffald, svarende til 3.000 varevogne, der nærmest er umuligt at genanvende. Affaldet fra vindmøller og solceller indeholder giftige stoffer som bisphenol og tungmetaller, der er hormonforstyrrende og skader fertiliteten. Affaldet fra afbrænding af kul, gas og olie er endnu værre. Det ender nemlig i vores lunger og dræber årligt 8,7 millioner mennesker. Og biomasse, det er heller ikke bedre. Det ender også i vores lunger. Og produktionen af biomasse ødelægger dyrs levesteder og skader dermed biodiversiteten. I Finlands affaldsdepot i Onkalo skal det brugte brændsel opbevares 500 meter under jorden. I et grundfjeld, der har været stabilt i milliarder af år, indkapslet i et metal og et vandafvisende materiale. I et worst case scenarie, hvor der går hul på samtlige beholdere, vil borgere, der bor oven på lageret, få en årlig øget mængde stråling, svarende til at spise kun 2 bananer. Nå ja, hvis du ikke er bananer er radioaktive. Affaldet, det er altså ikke noget reelt problem. Det er et politisk problem. Atomkraft? Ja tak.